Velkommen til Rensanlæg Lynetten. En dag, vi har set frem til med længsel. Det var jo sådan, at vi måtte aflyse årsmødet sidste år på grund af covid-19. Men nu er vi her, og vi er glade. Alle mennesker er glade. Vi skal mødes igen. Og det summer af liv alle steder her, og folk nyder at være sammen igen. Spildevandsteknisk Forenings årsmøde er jo ikke kun udstilling, men et kæmpe netværksmøde. Så det er super, vi kan være samlet igen.